var bare helt vildt glad. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle reagere, så jeg gik hen og tændte på kaffemaskinen, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg var rigtig glad, fordi at, det betyder så meget for det her projekt, at jeg kan få rådgivningstimer ved juryen, som jeg synes er nogle virkelig fantastiske mennesker, der har samlet sammen. Jeg laver godt nok mange ting. Jeg har jo gang i det her projekt, som hedder Aya Aspire. Og det vender vi lige tilbage til, ja. Det er helt... Og så er jeg frivillig ved Ungdomsrøde Kors. Og jeg er frivillig ved noget, der hedder Besttellers, som er sådan en fortællerscene. Det ligger inde i København. Og så arbejder jeg deltid ved en iværksætter. Og så er jeg med i alle mulige events og så videre rundt om i København. Alle mulige steder, hvor jeg kan få gratis inspiration til det her projekt. Og så er lige en masse andre ting, men det er det, jeg lige kan komme i tanke om nu. Det lyder, at jeg tager lige noget at drikke lidt for pust der. Jeg føler, at jeg har en mening med livet, og at jeg har noget, jeg kan vågne op til hver dag, og at jeg kan nå mine mål hver dag, og jeg kan nå mit lange mål i livet, altså at gøre en forskel, både for mig selv og for andre, den bedste måde, jeg kan gøre det på. Og det er det, du gerne vil hjælpe andre unge med at finde? Ja, det fokus, som giver mening? Ja. Jeg måtte lave et sted, hvor unge kunne finde ud af, hvad det var, de virkelig gerne ville. Fordi det havde jeg selv brugt omkring 7 år på. Ja, nu nævner de, hvad er din egen erfaring omkring det? Hvad er 7 år? Ja, altså, jeg startede i gymnasiet, fordi jeg troede, jeg skulle være journalist. Det skulle jeg så ikke alligevel, fandt jeg ud af efter 1,5 år. Og så blev jeg faktisk skoletræt, fordi at jeg alligevel afsluttede gymnasiet, men jeg havde ikke rigtig noget mål med det. Og jeg ville i hvert fald ikke læse videre bagefter, fordi at det havde været sådan, et sejt træk, ikke? Og så blev det sådan lidt tilfældigt, hvad jeg så kom til at lave, og det var sådan set fint nok, men det var ikke det, jeg virkelig gerne ville. Jeg havde sådan en idé om, hvad jeg gerne ville, men jeg turde ikke rigtig rykke på det, fordi jeg havde nogle forhindringer for mig selv, blandt andet at jeg var for ung. Og unge, de kan jo ikke noget. Nej, det er jo det. Ja. Eller jo, det kan de jo, ja. Men det synes jeg bare ikke, jeg selv kunne. Jeg er også verdensmester i at spænde ben for mig selv. Ja. Så det var alle de her oplevelser om at være i tvivl og have brug for rådgivning, når man er ung og i tvivl. Ja. At det var de oplevelser, der ligesom sad i dig, og så tænkte du, det må jeg gøre noget ved. Ja. Den side, der lige nu er en midlertidig side, fordi jeg søger midler ved Undervisningsministeriet her til efteråret, om jeg kan få nogle midler til at forbedre hjemmesiden, som er sådan et rimelig ambitiøst projekt. Men hvad skal de unge gøre, når de går ind på hjemmesiden? Jamen, altså, så vil der være en profil, som de ligesom, altså de opretter deres egen profil, og der vil så være forudindstillet en metode, som jeg er ved at skrive en bog om. Og der vil også være en værktøjskasse med alle mulige værktøjer, du kan tænke dig, lige fra en gameplan til, når du skal læse til eksamen, til hvordan du laver et godt CV, til noget, der hedder livshjul, så du kan finde ud af, hvordan at dine prioriteter er i øjeblikket, og sådan, altså, der er en fælde af ting. Og så vil der også være noget, der hedder Aspiring Network, som er et forsøg på at samle de her unge mennesker, fordi det har også været en stor del af det, der har hjulpet mig at møde andre og høre, hvad de har at sige. Og der vil være noget foredrag, som jeg vil arrangere for de unge, og jeg vil arrangere nogle workshops, hvor man sammen kan arbejde på det her, hvad vil virkelig. Men kommer det til at koste penge for de unge, eller hvordan? Altså mit mål er jo, at det bliver gratis. Jeg vil gerne have, at det bliver sådan lidt et tilbud på samme måde, som en studievejleder er. Det er ikke en studievejleder, fordi det er ikke med det mål for, at du skal tage en uddannelse. Det må du sådan set selv bestemme. Målet, vi har for øje, det er bare at finde ud af,
hvad det er, du gerne vil, og sørge for, at du bliver glad for det liv, du har. Det har givet mig så meget. Altså den oplevelse, jeg havde, jeg har lige skrevet en artikel om det i en blog i går, den oplevelse, jeg havde, da jeg ligesom besluttede mig for at handle på det, jeg virkelig ville, den var fuldstændig euforisk. Altså, jeg har aldrig nogensinde følt den følelse før af frihed og lethed, og at jeg kunne stå på jorden og røre ved himlen. Og det er sådan set, altså, det er faktisk det, som jeg gerne vil give til de her unge mennesker. Jeg ved jo ikke, om de vil få den samme oplevelse, men det håber jeg virkelig, fordi det er så fantastisk. I starten af 2010 må det have været. Jeg føles som rigtig lang tid siden, men det er det jo ikke. Der fik jeg sådan lidt et sammenbrud i slutningen af januar, og kort tid efter så døde min farmor, og 10 dage efter så døde min farfar, som jeg var meget nær på, og det var meget hårdt, fordi at jeg havde ikke prøvet at miste nogen, som var nær før. Og det fik mig ligesom til at se på livet på en anden måde. Oven i det glemte jeg nævne, bliver sygemeldt fra mit arbejde med min læge. Og alt det fik mig ligesom til at se hele livet på en anden måde. Og så tog jeg til New Zealand, bare sådan lige pludselig, og hoppede ud af en fly med faldskærm og sprang bungee jump og tog på roadtrip med en, jeg knap nok kendte. Altså, du ved, jeg skulle bare ud og mærke, at jeg levede og oplevede noget, fordi jeg havde gemt mig på mit arbejdsplads i 3 år, og det havde ligesom været mit liv, mig og mit arbejde. Så efter jeg kom hjem fra New Zealand, fandt jeg ud af, at der var rigtig mange ting, som jeg ikke ville længere. Jeg ville noget andet. Så det begyndte jeg at arbejde hen imod, og i juli sidste år, så var der en, der spurgte mig, mens jeg sad ved en NLP-hypnoterapeut i forbindelse med bearbejdelsen af det her, som jeg havde oplevet. Og så sagde han, efter jeg havde klaget over alt det, der ikke fungerede for mig, så sagde han, hvad vil du så? Så sagde jeg, jeg kunne godt tænke mig at være coach. Og så sagde han, hvad forhindrer dig så i at gøre det? Og på det tidspunkt, der blev min forhindring faktisk brudt. Og samme eftermiddag gik jeg hjem for at søge job i København og havde besluttet mig for, at nu flyttede jeg til København. Og så var jeg i København en lille måned senere. Startede på et fuldstændig fantastisk eventyr. Og under et år senere, så er du så kåret til Danmarks næste rollemodel. Lige præcis. Hvad kan du bruge det her til? Altså rollemodel, altså jeg er jo vildt glad for titlen. Det er meget ydmygt. Nu er jeg fra Jylland, jeg ved ikke om det har noget med det at gøre, men jeg har sådan lidt prøvet at... det betyder ikke så meget. Men jeg kan i hvert fald bruge det til, at de her rådgivningstimer, som Juryen har tilbudt til vinderen, vil jeg kunne bruge til at løfte det her projekt Ejerspire til fulde potentiale, fordi det der er mit mål. Både at unge involverer sig i det og kommer med forslag, men også at mennesker som de 5 der, de kommer med deres feedback. Det betyder rigtig meget for mig, for jeg har ikke selv penge til at finansiere det her. Så det kan være, at jagten på Danmarks næste rollemodel 2011 faktisk er med til at lave et værktøj, som alle unge kan få mere ud af deres liv på, og mere mening i livet. Så kan jeg jo ikke rigtig være mere ydmyg, end jeg er over for det. Det har været super godt. Jeg vil sige mange tak, fordi du vil tage dig tid. Det kan være, at der kommer flere spørgsmål på Facebook-gruppen eller et eller andet. Det kan også være, at nogen sender det til dig. På ejerspire.dk kan jeg finde kontaktoplysninger. Endnu en gang tillykke, Karina. Tak. Det var rigtig godt, at du tog tid til.